Hej alle sammen. Jeg skulle lave noget med, hvor jeg skulle fortælle, hvordan jeg gør det her på min Facebook. Hvor den lille og så sådan. Det første, vi kan gøre, er står, hvis jeg har det. Jeg har det inde på min startside her, så går jeg ind sådan, og så kommer det frem. Så når jeg så går ind på den, så kan I så søge på det her Facebook color, eller jeg ikke kan udtale. Jeg skal bare se. Og så kan I finde den her. Den jeg har. Der er tak. Så kan I så få den til Chrome. Og herinde kan I så se, hvordan man gør. For eksempel, jeg har her. Og så kan man så vælge farve her. Og der er, hvor man kan med tørsten, eller en andet billede, man gerne vil have for eksempel. Så man går ind på Facebook. Baggrund, ja. Et eller andet, jeg kan udtale igen. Og så, jeg har taget den her. For den er bedst, som siger. Og så er der også de her ting. De ting. Og det er for eksempel her. Men det synes jeg er lidt tjert, men så må man leve med det, hvis man skal have det. Og så kan man så trykke der og vælge et billede. Ja, det var det. Hej.